Det er tid til at forkæle sig selv på en kold novemberdag, og i weekenden kan man købe en masse lækre produkter til gode priser. Det foregår i Messehal C i Fredericia, hvor Shopping Bazaar løber af stablen med en masse ting at kigge på. Her vil der være gode muligheder for indkøb af julegaver, og det skal vi nu kaste blikket på. Det er jo billeder, som jeg selv laver, og det er humor, og det er design som små og store plakater. Ja. Hvad siger du til at være på messe her? Jeg synes faktisk, det er en glimrende idé, og vi har så været så heldige at få en 15 meter lang stand, så der er mulighed for, at vi kan lægge alle billederne ud. Så 15 meter god tilbud hos Extension Gallery, det er dejligt. Og kunderne, hvad siger de til det? De står jo først og smiler lidt, fordi de kan jo godt se humoren i billederne og i teksterne. Og de bedste af kunderne, de nupper dem jo så også med i en pose. Og der er jo gode tilbud, men kun i dag. Og en af de billeder, jeg har lagt meget mærke til, det er jo et billede med Kim Larsen, I har derhenne. Ja, og det er jo selvfølgelig på den tragiske baggrund, men også min hyldest, min grafiske hyldest til Kim. Og ud over billedet og hans karakteristiske smøg og kasket, så er det faktisk med et nyt dansk ord. Læg mærke til, at der bare byttede to bogstaver i ordet fabelagtig, så han er blevet til flabelagtig, vores gode gavflag, Kim Larsen. Og der er jo mange produkter her i dag. Tror du, det bliver til lidt julegaver også? Jeg håber, det bliver til julegaver også. Vi har i hvert fald gjort sådan, at priserne er fornuftige. Du køber til dig selv, og så tænker du, ej, jeg skal også lige have med til en gave. Det var Charlotte fra Extension Gallery, der var med på messen og fortalte om deres stand med de fine mange billeder, og en af dem var altså det med Kim Larsen. Vi giver mikrofonen videre til arrangøren for hele denne messe. Hun hedder Dorte Kildal Johansen, og lad os høre, hvad hun har at fortælle. Det er jo min 24. Shopping Bazaar i Fredericia, hvor man kan komme og shoppe alle sine julegaver, kalendergaver, valgindegaver, og så er det jo kendte mærkevarer til Danmarks laveste priser. Og hvilke produkter er der at vælge imellem? Jamen alt lige fra designertøj, sko, smykker, tasker, boligdesign, der er fødevaretorv, skønhedsprodukter, Matas er her. Altså der er simpelthen så mange fine ting, så man kan egentlig shoppe i alle mulige kategorier. Og der er rigtig gode tilbud i dag? Det er der. Der er timesalgstilbud hele weekenden, hvor folk kan stå i kø på standene. Og så er der tusindvis af gode tilbud generelt, fordi at udstillerne skal sælge deres varer til nedsatte priser. Og mærkevarerne, kan du nævne lidt om det? Jamen det er jo også alt lige fra tøj til skønhedsprodukterne. Jim Lyngvilds serie er her. Vi har tøj fra Moschino, Moschmosch. Vi har jo altså alt muligt forskelligt. Der er jo tusindvis af mærkevarer. Så at stå og ramse dem op, det er sådan lidt besværligt. Men der er rigtig, rigtig mange fine ting. Og nu når du nævner Jim Lyngvild, så var han jo med her fra starten i dag af med noget banko. At Jim Lyngvild er min gode ven og har lavet bankospil på Shopping Bazaar de sidste 5 år 2 gange om året. Og det er bare en kæmpe succes. Det er de samme kunder, der er med. Og vi har bare en kæmpe fest på morgenstunden af med præmier for 70.000 og 425 VIP-gæster. Så det har været rigtig, rigtig sjovt her på morgenstunden af. Så er messen ligesom godt i gang. Og lige om lidt, der kan man opleve en kendt YouTuber. IQ Miller er med på Shopping Bazaar for første gang. Han er personligt lige flyttet til Fredericia og har en stor stand med alt hans fede first grade tøj. Og han kommer på standen her lige om 5 minutter og skriver autografer og sådan noget, så alle de unge mennesker venter lidt på, at han kommer. Når vi kigger os rundt omkring her, så kan vi jo se rigtig mange mennesker. Hvor mange gæster forventer du at se i weekenden her? Der plejer at komme omkring 12-15.000 gæster, så det håber jeg også på, at der gør her i weekenden. Det er klart, at der kommer flere mennesker på Shopping Bazaar efter at have lavet gratis entré. Og så kommer folk med hele familien, og folk kommer igen i morgen, fordi der er nogle ting, de lige fik købt for lidt af. Og, så på den måde er der et rigtig godt flow af gæster hele weekenden. Rigtig god fornøjelse. Tusind tak, fordi du kom. Grace, du står i kø her. Han til ham her, den kendte YouTube-blogger. Ja. Er du fan af ham? Ja, jeg ser mange af hans videoer. Og hvad er det for nogle ting, han snakker om? Han snakker om, hvordan hans liv fungerer, og han laver mange forskellige vlogs. Ja. Hvor mange videoer tror du, han har lavet? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke sådan helt styr på det. Men det er ret mange. Ja, det tror jeg. Og nu skal du hen og have en selfie? Ja, det skal jeg. Og en autograf? Ja, selvfølgelig. Så måske skal jeg også købe noget af hans tøj. Ja. IQ Miller er en kendt YouTube-blogger, og ham var Ray's en stor fan af. Han fik da også både en selfie og autograf, og må ikke også, at der kom lidt fornyelse til klædeskabet derhjemme. En ting, mange mennesker er optaget i en tid med for mange indbrud i boligen, er at sikre sig mod den slags. Stefan fra Verisure fortæller her. Vi står her fra Verisure Smart Alarms, hvor vi står og tilbyder en gratis sikkerhedstjek af folks boliger, hvor vi kommer ud og simpelthen kigger på både indbrudsrisiko,
på lyse og mørke sider i huset, og samtidig faktisk også brandsikring, fordi vores alarmsystem også er automatisk brandsikring af hjemmet. Så systemet faktisk tilkalder brandvæsenet automatisk, hvis der skulle ske røgudvikling i huset. Så det er sådan noget, vi er ude og kigge på, og helt gratis og uforpligtende, og så får de selvfølgelig et tilbud på vores alarmsystem, sådan individuelt fra hus til hus. Så det er det, vi står her for i dag. Hvor stor interesse har folk i dag for at høre om det? Jamen, her i dag har der ikke været så meget endnu, men vi er lige startet jo, men vi ser det mere og mere. Det, fordi vi får jo, der er jo desværre en stor stigning i indbrud i Danmark for tiden. Vi ser rigtig stor stigning, så interessen for alarmsystemer er også stigende. Fordi vi er kun 9%, mener jeg, der er af danskere, der har det, der hedder et opkoblet alarmsystem. Altså et alarmsystem, hvor der er nogen, der reagerer på det. Og vi har jo høj livsstandard i Danmark, så det er bare et slaraffenland for 20. desværre. Og de produkter, som I kan tilbyde her i dag, kan du fortælle om det? Ja, altså der er en af de vigtigste ting, vi har, det er vores fotodetektor, som nemlig gør, at hvis der kommer et indbrud, så kan vi verificere indbruddet med billeder af tyven. Og i og med, at vi har verificeret indbruddet, jamen så kan vi faktisk rekvirere politi direkte. Så det er ikke bare en vagt, der kommer ud, men det er politiet, der kommer ud. Og det er en meget vigtig ting, og det er også noget, tyvene ved, så de piller nallerne væk fra, hvor der sidder et Verisure-klistermærke. Det er også den, vi bruger sammen med røgalarmerne, hvor hvis der går en røgalarm, så går hele alarmsystemet i gang, tager billeder, og så med de her billeder, der kan vi verificere røgudvikling, og igen kan vi rekvirere brandvæsenet, uden at vi skal have nogen til at se det. Vi ser det på billederne, og så kommer brandvæsenet automatisk derefter. Så det er, vil jeg sige, en af de vigtigste ting, vi har. En sidste ting, vi også har, som er en videreudvikling, det er vores vibrationssensor, som gør, at vi faktisk fanger tyven allerede, inden han kommer ind i hjemmet. Så bare det, han forsøger at bryde ind, så skaber det vibrationer i rammen, og så går alarmen i gang. Så har vi stoppet ham, inden han har brudt, og så løber han sin vej. Så det er de tre vigtige ting, vi har i alarmsystemet her. Det var lidt om nutidens smarte alarmer, som Stefan gjorde os lidt klogere på. For sikkerhed skal det nu handle om noget, man kan smage på. Vi giver her lidt taletid til Rikke. Vi står og sælger lækker salt, sydsalt og fra Maja. Kommer ned fra den danske undergrund af. Og så har vi en hel serie af rigtig spændende kryddersalte, som vi gerne vil vise frem her. Og vi sælger dem både i glas, og vi sælger dem i dåser, eller til vores superfans. Herovre har vi dem også i nogle store bøtter. Så det er rigtig dejligt, at der er gang i den. Folk vil gerne have salten. Det er skønt. Ja. Og hvad siger gæsterne, når de kommer hen til dig? Har du mere brændelsalt med, eller har du chilisalten med igen? Og så skal de have fyldt op af det, og de synes, det er rigtig spændende. De kan godt lide smagene. De bliver rigtig overrasket over, hvor meget smag der faktisk er i vores forskellige kryddersalte. Og rigtig mange, de får også altid sådan en rigtig god favorit, og så skal de bare have igen. Så det er altid en stor fornøjelse, at de bare genbestiller. Så det er dejligt. Ja. Der er masser af varer, man kan shoppe på her i Shopping Bazaar, der afholdes denne weekend i Fredericia. Det foregår i Messecenter C. Herude er der uendelig mange udstillere og lige så mange produkter. Der er mærkevarer, og der er rigtig gode tilbud. Skal du forbi herude, så er det åbent fra kl. 11 til 17 i denne weekend, den 17. og 18. november. Ja, cool.